Mit navn det er Maja Joy Rosendahl, og til daglig så læser jeg internationale studier. Og derudover, som sagt, så har jeg den store ære at træde ind som ungdomspræst efter sommer, sammen med Jens og vores skønne ægtefæller. Og jeg er jo så heldig at være gift med Michael, og bare lige for at give et lille indblik i vores skønne ægteskab, så kommer jeg hjem her den anden dag, hvor Michael han så siger, ej skat, i dag, vil du høre, hvad jeg prøvede? Jeg prøvede at se, om jeg kunne nys med øjnene åbne. Og det fandt han så ud af. Det kan jeg ikke. Og han viste mig lige en video, hvor han havde filmet sig selv. Prøv at nys med øjnene åbne. Så ham er jeg så heldig at være gift med. Ej, men jeg er meget, meget taknemmelig. Ja, og jeg har virkelig glædet mig til at tale i dag. Jeg havde faktisk gået i gang med næsten et budskab, der var det stik modsatte af det, jeg endte med i dag. Jeg oplevede bare, at det ikke skulle være det. Så vi måtte jo starte på ny. Vi var perfekt lige oven i en eksamensperiode. Men så er det godt, at vi tror på en Gud, der giver styrke, visdom og hvile. Ja, skal vi ikke lige bede sammen, inden vi går i gang? Kære far, jeg takker dig bare for en fantastisk søndag i dit nærvær, far. Jeg takker dig for, at vi samles her for dig, far, og ingen anden end dig, far. Jeg takker dig for, at du bare velsigner budskabet i dag, far. Hvor folk oplever, at du rører dem, taler til dem og bevæger dig i dem, far. Jeg takker dig for, at vi bare kan lægge alt over til dig og tillid til, at du griber ind, og du løber med os til slut. Så kære far, velsign budskabet, velsign gudstjenesten og velsign alle, der sidder her sammen i dag, far. Yes, vi skal læse fra Hebræerbrevet kapitel 4, apropos hvile. Og for at give lidt kontekst, så ved man ikke med sikkerhed, hvem det er skrevet af eller til, men ud fra hvordan det står skrevet, går man ud fra, at modtageren kender det gamle testamente godt, især de fem mosebøger, og dermed nok er kristne jøder. Og på det her tidspunkt, så var jøderne ved at falde tilbage i gammel tro, grundet forfølgelse, og flere de begyndte at tilbede englene, som en del af den her græske mytologi. Formålet med brevet, det er at udfordre læseren til at blive trofast i troen, på trods af forfølgelse, ikke vende ryggen til Guds nådefulde tilgivelse ved at ofre hans søn, Jesus, og forstå, at Jesus er den ultimative åbenbaring af Guds kærlighed og nåde. Så med det, lad os læse Hebræerbrevet kapitel 4 sammen. Der står her, lad os altså være på vagt, så ingen af jer skal vise sig at være kommet for sent, da løftet om at komme ind til Guds hvile endnu står ved magt. For vi har fået det glædelige budskab forkyndt, ligesom de, men de havde ikke gavn af at høre ordet, for de ikke modtog det i tro, da de hørte det. For når vi kan komme ind til hvilen, er det fordi vi tror. Sådan som han har sagt, så svor jeg i min vrede, at de skal aldrig komme ind til min hvile. Og det sagde Gud, skønt hans gerninger var færdige fra verden blev grundlagt. For sted har han sagt således om den syvende dag. Og på den syvende dag hvilede Gud efter alle sine gerninger. Men på dette sted derimod, de skal aldrig komme ind til min hvile. Det står altså endnu tilbage, at nogen kommer ind til hvilen, og det, der tidligere har fået det glædelige budskab, var på grund af ulydighed ikke kommet ind. Derfor fastsætter han for anden gang en dag, som skal være i dag, i det han efter så lang tid forløb taler ved David, som det før er nævnt. Om I dog i dag vil lytte til ham, gør ikke jeres hjerter hårdere. For hvis Josua havde ført dem ind til hvilen, vil Gud ikke senere have talt om en anden dag. Altså venter der Guds folk en sabbatshvile. For den, der er kommet ind til hans hvile, har også selv fået hvile efter sine gerninger, ligesom Gud efter sine. Lad os altså være ivrige efter at komme ind til den hvile, for at ingen skal falde på grund af en tilsvarende ulydighed. For Guds ord er levende og virksomt og skarpere end noget tvækket svær. Det trænger igennem, så det skiller sjæl fra ånd, og marv fra ben og et dommer over hjertets tanker og meninger. Ingen skabning kan være usynlig for ham. Alt ligger blottet og åben for hans øjne, og ham står vi til regnskab for. Da vi nu har en stor ypperste præst, som er steget op igennem himlen i Jesus, Guds søn, så lad os holde fast ved den bekendelse.
For vi har ikke en ypperste præst, der ikke kan have medfølelse med vores skrøbeligheder, men en, der er blevet fristet i alle ting, ligesom vi, dog uden synd. Lad os altså med frimodighed træde frem for nådens trone, for vi kan få barmhjertighed og finde noget til hjælp i rette tid. Jeg har kaldt dagens prædiken for, når jeg hviler i Herren, så kan jeg hvile i mig selv. Her læser vi om, hvordan vi går ind i Guds hvile, som han har lovet os, men også hvordan vi kan risikere at gå glip af den. Vi læser om israelitterne i vers 2-3, hvor der står, for vi har fået det glædelige budskab forkyndt ligesom de, men de havde ikke gavn af at høre ordet, fordi de ikke modtog det i tro, da de hørte det. For når vi kan komme ind til hvilen, er det fordi vi tror. Gud han havde hørt israeliternes råb efter hjælp. Han havde frigjort dem fra slaveri i Egypten. Han havde lovet dem at komme ind i hvilen. Han havde lovet dem et land, Kanaan, fyldt med mælk og honning, som er tegn på velsignelse. Men grundet deres ulydighed var der en hel generation, der gik glip af det. De hørte ordet, men troede ikke på det. I Hebræerbrevet 3:10 står der, de farer altid vild i deres hjerte, og de kender ikke mine veje. De hørte løftet og ordet, men de troede ikke på det. Imens Moses han var oppe på bjerget for at få undervisning fra Gud, så bliver israelitterne utålmodige, og de begynder at bygge den her kalv af guld, som de begynder at tilbede. Og de tilbyder faktisk den her guldkalv, som om det var den, der frigjorde dem fra Egypten frem for Gud. Og vi ser også jøderne, som bliver skrevet til i det her brev, hvordan de begynder at falde tilbage i gammel tro og begynder at tilbede engle. Og jeg tror, vi alle på en eller anden måde har været på en ørkenvandring, hvor vi kunne spejle os i israelitterne. Hvor vi er blevet udfordret, hvor håbet det har set småt ud. Vi er blevet utålmodige, og tvivlen den har fået lov til at vokse. Vi har faret vild i vores hjerter. Og jeg vil gerne dele en af mine store ørkenvandringer, der har haft en kæmpe indflydelse på en enorm usikkerhed, som jeg har brugt på i lang tid og formet mit selvbillede. Men også hvordan jeg oplevede, hvordan Gud han har båret mig sikkert frem i hans hvile. Da jeg var 13 år gammel, så besluttede mine forældre, at vi skulle flytte til Tanzania som familie. Og jeg voksede op i en kristen familie og indtil videre kun gået på en kristen privatskole. Så jeg var derfor eksponeret for så meget mere end en masse mennesker, der troede på det samme som mig. Så jeg skal love jer for, at jeg fik et ordentligt kulturschok, når vi flyttede til Tanzania, og jeg startede på international skole med 36 forskellige nationaliteter. Der var en masse forskellige religioner, verdenssyn og kulturer, som jeg blev mødt af. Og den dag i dag, så er jeg utroligt taknemmelig for, at jeg er blevet konfronteret med så divers miljø. Men da jeg var 13 år gammel, og næsten kun havde færdes med folk, der var ligesindede, så oplevede jeg, hvordan at min tro den bare blev kastet op i luften. Og jeg blev i tvivl om, hvad er det egentlig, jeg tror på? Fordi at jeg stod ikke på nogen stabil grund. Det var min forældres tro, som jeg havde bygget på, og var aldrig rigtig blevet udfordret i mit perspektiv. Derudover så mine rødder rykket fuldstændig op, og jeg havde bare brug for at passe ind og få nogle venner. Og det resulterede i en kæmpe identitetskrise. Men jeg prøver også at give mig selv lidt noget, da jeg tror, de fleste 13-årige har en eller anden form for identitetskrise. Men her trådte jeg ind i en helt ny og ukendt arena på, hvad der føles som ustabil og måske endda bare grund, fordi det aldrig var min egen tro, men det var min forældres. Jeg havde hørt ordet, men troede ikke nødvendigvis selv på det. Det sad i mit hoved, men det røg jeg aldrig ned i mit hjerte og fik lov til at slå rod. Og det førte til en jagt efter at vise, at jeg var god nok, at jeg var værd at lære at kende, og deres accept var altafgørende for mit selvbillede. Ustabil grund og desperat efter anerkendelse var en utrolig dårlig cocktail, der førte til rigtig mange dårlige beslutninger de næste år.
Og når jeg kigger tilbage på det retroperspektiv, så går det op for mig, at jeg har overskredet så mange personlige grænser, der virkelig har sat sig dybt og taget lang tid at blive sluppet fri fra. Det var moralske grænser, seksuelle grænser, relationelle grænser. Og det, nogle af de ting har stadigvæk den dag i dag taget mig lang tid at tilgive mig selv for. Ja. Jagten på anerkendelse, det blev min guldkalv. Hvad er din? Jeg fik anerkendelsen, men af alle de forkerte grunde. Til sidst kunne jeg ikke genkende mig selv. Og selvom jeg fremstod som en, der havde rigeligt med selvtillid, og jeg formåede at blive en af de populære piger, var jeg frygtelig ensom og havde aldrig oplevet en så stor usikkerhed på mig selv. Og da jeg blev ældre, så blev den her afhængighed og anerkendelse overført i arbejde, i studie, i tjeneste. Jeg skulle bare vise, at jeg var god nok. Og det endte faktisk med, at jeg pressede mig selv så hårdt, at jeg endte med at gå ned med en depression. Og det her endte så heldigvis med at være min redning. Fordi det var nemlig her, jeg virkelig lærte, hvad det vil sige at træde ind i Guds hvile. Alle ydre faktorer var taget fra mig. Og jeg blev nødt til at lære at finde hvile i bare mig selv, og hvem Gud han sagde, jeg var. I prædikernes bog 4:6, så står der, heller en hånd fyldt med hvile, end to hænder fyldt med slid og jagen efter vind. Og senere i 6:7 står der, alt menneskers slid tjener munden, men aldrig stille sulten. Min jagt på anerkendelse fyldte mit sind, og jeg løb, og jeg løb, og jeg blev træt. Men det var som at jagte vinden. Jeg følte mig stadig tom. Min sult blev aldrig stillet. Jeg følte mig aldrig helt god nok. Og ligesom Gud han lovede israelitterne hvile i et land til velsignelse for dem, har han også lovet dig hvilen gennem Jesu opstandelse. I vers 10 i den hverdagsdanske står der, de, som oplever at gå ind til den hvile, vil kunne hvile fra deres anstrengelser, ligesom Gud hvilede efter at have skabt verden. Vi får lov til at opleve den samme hvile som Gud, da han var færdig med at skabe verden. Her render vi rundt frem og tilbage og prøver at opnå en masse ting for at bevise, at vi er gode nok. Og Gud han siger, kom til mig, hav tillid til mig, lyt til mig, og du skal opleve den samme hvile som mig, da jeg var færdig med at skabe verden. Gud han så, det var godt, det han havde skabt, og han fandt velbehag i hans mægtige skaberværk. Ingen form for hvile, tilfredshed eller velbehag, som vi kan opnå i egen kraft, kan sammenlignes med den Gud, han kan give os i fællesskab med ham. Og den kan gives til os ganske simpelt ved at tro på og være lydige over for hans ord. Men for at vi kan tro på hans ord, så bliver vi også først og fremmest nødt til at lytte. Vi bliver nødt til at samle Bibelen op og undersøge, hvad siger Gud? Hvad har han for mig? Det er ikke nok bare at høre ordet. Vi bliver nødt til at lytte, vi bliver nødt til at være modtagelige. Vi bliver nødt til at lade det slå rod i vores hjerter og bære frugt. Det er ikke nok, det bare sætter sig herop. Det bliver nødt til at gå hele vejen ned i hjertet og sætte sig der. Der står i vers 7, om I dog i dag vil lytte til ham, gør ikke jeres hjerter hårdere. Der er en klar desperation. Det er som man tager fat og ryster i dig og siger, kære barn, lyt nu bare til, hvad jeg siger til dig. Alle dine bekymringer, jeg tager dem. Alle dine udfordringer, jeg står der lige med dig. Når alt er mørk og håbet er væk, jeg lyser din sti op, og jeg viser dig vejen frem. Når du er svag, så er du stærk i mig. Du er mere end god nok. Du er værdifuld, og jeg har fundet velbehag i dig. Du er mit elskede barn, og jeg elsker dig. Der er ingen tvivl om, at Gud han har en vej for os. Men alt for ofte kommer vi til at stå i vejen for os selv. For vi har ikke tillid til, hvad Gud han har lovet os. Vi tager ikke skridtet ud i tro. Vi begynder at tilbede ting fra verden, fordi det er nemmere at forholde sig til en Guds storhed og virke ind i vores liv og hvad han har i støbeskeen for os. Da jeg var teenager, så læste jeg en bog, som beskriver, hvordan vi nogle gange kommer til at leve vores liv som en cirkuselefant. Cirkuselefanter er jo kæmpestore og har virkelig meget styrke, men det er ikke mere end et enkelt reb, der skal holde dem fanget.
Og elefanten kan jo meget, meget nemt bryde væk fra det her reb, fordi i bund og grund er der ikke særlig meget styrke i rebet, men fordi at den er blevet trænet til at tro, at rebet er nok til at holde den i fangenskab, så er det nok til, at den bliver der. Der bliver skabt en illusion af fangenskab. Og dine usikkerheder, og dine omstændigheder, dine svagheder, det er blot en bitte snor for Gud. Gud ønsker at bryde den illusion af fangenskab, der holder dig tilbage til at bære den styrke, han har givet dig, og gå frimodig frem i, hvad han har for dig. Der er en kvindelig prædikant, der hedder Jackie Hill Perry, som siger sådan her. Det, der sker, når vi har en omstændighed, eller vi har noget, der virker for stort til at tro på, begynder vi at skabe en Gud i vores eget billede. Vi begynder at forestille os, at Gud er mere som os, end han er ham selv. Og hvis det er tilfældet, så må Gud have begrænsninger, eller Gud ikke altid er god. Så når Gud siger noget i hans ord, der er fuldkommen sandt, begynder vi i stedet at tro på, at Gud er en begrænset Gud, som ikke kan gøre det umuligt, eller at Gud ikke er konstant god, så han vil ikke gøre det umuligt for mig. Men realiteten er, Gud er ikke alle andre. Gud er her selv. Gud er ikke alle andre. Gud er ikke din ven, der venter ryggen. Gud er ikke din mor eller din far, der svigtede dig og ikke kunne holde deres løfter. Gud er ikke personen, der sagde, at du ikke kunne blive til noget særligt. Gud er ikke din ekskæreste, som aldrig så dit vær. Gud, han er ham selv. Og vi bliver nødt til at tro på, at Gud han er, hvem han siger, han er. For at vi kan tro på, at han vil gøre det umuligt for mig. Vi kom hurtigt til at sige, Gud, du ser, hvor utilstrækkelig jeg er. Du ser mine allergrimmeste svagheder. Du kender alle mine fejl. Jeg gør aldrig nok. Dine løfter kan umuligt gælde for en som mig. Men det er hele pointen med evangeliet. Det står i Titus 3, 4-5. Men da Guds, vor frelsers godhed og kærlighed til mennesker, blev åbenbaret, frelste han os. Ikke fordi vi har gjort retfærdige gerninger, men fordi han er en barmhjertig. Altså ikke fordi vi havde gjort retfærdige gerninger, men fordi han er barmhjertig. Det handler ikke om dig. Det handler om ham. Og han sendte sin egen søn, for Jesus kunne gå i døden med al din søn. Men er der ikke noget, vi skal bevise? Gud har allerede valgt dig. Jesus har allerede taget alle dine fejl på sig. Gud fandt velbehag i dig fra det sekund, du blev skabt. Han er en barmhjertig og trofast far med en betingelsesløs kærlighed. Og han venter bare på, at du tager imod den største gave, han kunne give dig. Evigt liv i fællesskab med ham. Alene på din tro på ham. Gud er ikke alle andre. Gud er ham selv. Og derfor kan han give dig en kærlighed, som du aldrig har oplevet før, uanset hvad du kommer fra. Gud han kan, og han vil. Og det har han lovet, og Gud han holder sine løfter. Det er når vi tror på Guds ord, at vi kan opleve hans hvile. I Hebræerbrevet 4:12 står der, for Guds ord er levende og virksomt og skarpere end noget tvækket svær. Det trænger igennem, så det skiller sjæl fra ånd og marv fra ben og er dommer over hjertets tanker og meninger. Guds ord, Bibelen, er fyldt med beretninger, vidnesbyrd, undervisning og salmer, der fortæller os, hvem Gud er og hvem han siger, du er i ham. Den fortæller os om Guds betingelsesløse kærlighed til mennesket. Den fortæller om Guds trofasthed, retfærdighed, visdom og storhed. Og dette ord, det kan blive levende for dig. Og det kan få lov til at virke i dig. Det trænger igennem og er dommer over hjertets tanker og meninger. Altså Guds ord er så skarpt og præcist, at det kan trænge dybt ind i vores hjerter og få lov til at påvirke vores synd. Tanker om os selv, om andre, om vores omstændigheder. Det kan Gud igennem hans ord få lov til at påvirke, hvis vi tillader det og tror på det. Og når vores hoved er fyldt til rand med hans sandhed, vil ydre påstande, løgne, bekymringer ikke kunne finde plads. Det er altafgørende, at vi bygger vores hus, altså sind og krop, på et solidt fundament,
og Guds ord er det mest solide fundament, vi kan bygge på. Der står i Matteus evangeliet 7:4-25, enhver, som hører disse ord og handler efter dem, skal ligne en klog mand, der har bygget sit hus på klippen. Og skybruddet kom, og floderne steg, og stormene suste og ramte det hus, men det faldt ikke, for dets grund var lagt på klippen. Der vil komme storme i vores liv, udfordringer, depression, stress, økonomisk ustabilitet, sygdom, ting, der nemt kan rykke ved vores tro på os selv og Gud. Men Gud har ikke lovet et liv uden storme. Han har lovet at udruste os og give os styrke, når vi er svage. Og når vi bygger vores hus på hans ord modtaget i tro, vil vi opleve at stå fast midt i stormen. Vi vil opleve, at hans hvile og tryghed midt i stormen. Vi vil opleve, at vi stadigvæk er hele mennesker, når stormen den er faldet til ro. Men bygger vi på sand, altså alt andet end Guds ord, vil vi opleve at blive trukket fra side til side og revet ned. Jeg startede med at bygge mit liv på sand. Jeg byggede det på menneskers anerkendelse, kortvarige glæder, løgne om mig selv, og jeg følte, at jeg blev revet i alle mulige retninger. Jeg havde intet fast at stå på. Min grund var ustabil og bar. Og i dag så står jeg med en usikkerhed, som stadig kryber ind, men jeg står fast i, hvem Gud han har skabt mig til at være. Jeg står fast i, at jeg er elsket og værdifuld. Og i dag så kan jeg være den samme her derhjemme i kristne relationer, såvel som ikke kristne relationer, når jeg er på hjemmebane og udebane. Og når livets udfordringer rammer, ved jeg, at jeg har en Gud, der står der lige med mig. Der står til sidst, da vi nu har en stor ypperste præst, som er steget op igennem himlen af Jesus, Guds søn, så lad os holde fast ved den bekendelse, for vi har ikke en ypperste præst, der ikke kan have medfølelse med vores skrøbeligheder, men en, der er blevet fristet i alle ting, ligesom vi, dog uden synd. Lad os altså med frimodighed træde frem for nådens trone, for at vi kan få barmhjertighed og finde noget til hjælp i rette tid. Jesus, han gik på jorden og oplevede alt, hvad verden havde at byde på. Han kender til det at være offer for lidelser. Han kender til, hvor utaknemmelig verden kan være. Han kender til, hvad det vil sige at stå over for fristelser. Ingen har gennemgået smerter indvendigt og udvendigt som ham. Han forstår din skrøbelighed, fordi han har gennemgået de samme ting. Han ved, at vi trænger til hans hjælp, og han møder os lige der i vores skrøbelighed. Din frimodighed skal ikke være afhængig af, at du har lykkes med at gøre det rette, men af din tillid til, at ved Jesu blod er du blevet givet adgang og den nødvendige frimodighed til at gå ind i helligdommen og modtage Guds hjælp. Og ved tilliden til, at Gud han er med dig, trofast gennem ørkenen eller stormen, vil du opleve, at Gud han leder dig ind i troens hvile, frigjort fra præstation. Fordi når jeg hviler i Herren, så kan jeg hvile i mig selv. Og det er virkelig mit budskab til jer i dag, at må jeg gå hjem og føle, at Gud han møder jer lige der, hvor I er. Og et liv med Gud, ja, det er et liv med udfordringer, og det er et liv med prøver, men det er sandelig også et liv med velsignelser og kærlighed, og han møder os, og han styrker os. Og tag jeres Bibel op, fordi der er så meget godt i det. Han velsigner os gennem vores ord. Han bygger os op gennem vores ord. Han retleder os igennem hans ord. Der er så meget godt, og jeg håber og jeg beder for, at hvis du er en, der synes, det har været udfordrende at læse din Bibel, at Gud han må vække den til livs igen, og han må åbenbare sig på ny for dig. Gud han er en fantastisk Gud, og han har så meget i vente for os. Hvis du sidder her i dag, og det måske er din første gang, du høre om Jesus, eller måske du har kommet i kirke mange gange, men har følt dig lidt i tvivl.
Skal jeg sige ja til ham? Skal han få lov til at få en plads i mit hjerte? Eller måske du føler, at du har været langt væk, og troen bare har stået på heroppe i hovedet, men du har brug for, at det også sætter sig fast i dit hjerte. Så vil jeg gerne give anledning til, at du kan få lov til at sige ja til Jesus i dag, og invitere ham ind i dit hjerte. Det er en fantastisk rejse, fyldt med velsignelser. Ja. Så kan vi ikke lige bøje vores hoveder? Og hvis du sidder her i dag, og du tænker, Jesus, jeg vil bare gerne have mere af dig. Jesus, jeg vil bare gerne have, at du får lov til at være dommer over min hjerte, mit hjerte og mine tanker. Så vil jeg bare give mulighed for, at du kan sige ja lige nu. Ved lige at række en hånd op. Og det er ikke for at udstille eller noget som helst. Det er bare for at se, hvem det er, jeg beder med. Ja. Perfekt. Fantastisk. Skal vi ikke lige som fællesskab bede en bøn sammen? Kære far, jeg takker dig for, at vi kan få lov til at kalde dig far. Jeg takker dig for, at du vil sætte rod i mit hjerte. Og velsigne mit liv. Takker dig for, at du er med mig i storm. Og takker dig for, at du er med mig i glæder. Jeg ønsker bare at invitere dig ind lige nu. Og sige ja til dig. Sige ja til et liv med dig. Og overgive mig fuldt ud til dig, far. Kære far, tak for dig. Amen.